Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg sidder her med en masse forskellige tøj og ting foran mig, og det er ting, jeg har brug for at mærke, ting, jeg gerne vil beholde og være sikker på, at det bliver her hos mig. Så en god ting er at få sat navn i. Det kan man gøre rigtig smart med denne her lille fætter, som hedder Marki. Det er et stempel, og det er et stempel, der både kan stemple direkte i tøj, det kan stemple på labels, og det kan stemple på tekstilbånd, som du kan stryge i. Og du kan også putte det på glatte ting, så det kan komme i opvaskemaskinen for eksempel. Så lad os lige prøve at se, hvordan det fungerer. Marki-stemplet er simpelthen sådan en lille ting her. Ligesom det gode gamle lille postkontor, vi havde at lege med, så kan vi her sætte bogstaver i, lave typografi og så få lavet vores navne. Blækket sidder herinde, og når vi skal sætte bogstaverne i, så trykker jeg lige stemplet ned, og så trykker jeg her på siden, så låser jeg den hernede. Så har jeg her alle bogstaver, alfabetet, og der er også A, Ø og Å, der er lidt forskellige tegn, og så er der også nogle sjove mønstre, blomster og stjerner og fodbolde osv. Og så er der den her lille pincet med, og så fisker jeg mit ønskede motiv op. Og så det har så nogle fine riller her bagpå, som jeg så trykker ned. Og trykker fast ned i stemplet. Sådan her. Og så sætter jeg så mit navn op her efterfølgende og finder de bogstaver, der skal stå. Så er det lige med, at man kan huske alfabetet. Og man skal huske, det skal stå spejlvendt. Så har jeg skrevet stof og sy. Og det er faktisk lidt en udfordring at læse det her spejlvendt. Men så heldigvis her på æsken er der et fint label, der viser dem på den rigtige led. Så det er lidt nemmere at finde frem til, hvor bogstaverne er. Så nu har jeg lige dem her sat godt ned, og så er vi klar til at lave vores første tryk. Så nu trykker jeg ud her i siden igen, så stemplet ryger op i blækken. Jeg trækker sådan lige lidt ned, så de bliver vædet med blæk. Og så kan jeg jo nu for eksempel her, det kunne være en bog, og her er det mit mønster, jeg gerne vil holde styr på, at det er mit mønster. Og så skal man selvfølgelig også lige lægge mærke til, jeg sætter den sådan, at han kigger på mig. Øjnene her, så skulle det gerne stå rigtigt, men lad os nu se, det er lidt svært at regne ud med forlæns og baglæns. Men der står fint stof og sy og nogle fine stjerner. Det skal selvfølgelig lige have lov at hærde, inden man tværer i det, men det kan sagtens gå på bøger og glatte flader. Og det kunne jo selvfølgelig også være her i blusen direkte i stoffet. Sådan der. Så har vi det mærket med stof og sy. Eller hvis det skulle være herover i det mørke materiale, så vil jeg bruge det her medfølgende tekstilbånd. Og tekstilbåndet ruller jeg lige ud her. Sådan her. Og man kan sådan kigge ind igennem den her transparente bund. Sådan jeg nogenlunde får centreret. Sådan der. Og så skal jeg lige have den klippet af, og så stryger vi den i trøjen. Så placerer jeg lige tekstilmærket heroppe i nakken på min trøje, og fordi den er så mørk, jamen så er det fint, jeg kan stemple på det hvide tekstilbånd. Tekstilbåndet er meget blank på den ene side, så det er tydeligt at se, hvad der er i den. Og selvfølgelig stempler vi på den matte side. Ikke så meget på grund af båndet, men på grund af min bluse, så lægger jeg lige et strygestik over. Og så skal det lige have sådan en 12-15 sekunders strygning. Og tjek varmen ud efter det tøj, du stryger på.
Og så sidder det her super fint strøget i nakken. Og det her mærke kan tåle vask helt op til 90 grader. Så er der også muligheden for de her labels eller klistermærker, som følger med. Vi kan stemple her på igen. Man kan kigge ind igennem det her lille vindue. Og så kan vi simpelthen sætte labelen på, om det var drikkedunken, eller madkassen, eller gummistøvlerne. Og det kan simpelthen ryge med ind i opvaskemaskinen. Så bliver det på. Og når man kommer godt i gang med at stemple, jamen så går det jo derudad, og der er til cirka 1000 stempler i blækken her. Og man kan købe sådan en refil, hvor der ligger ekstra tekstilbånd, og der ligger ekstra labels, og der ligger en ekstra blækpude. Så en super god lille hjælper til at få holdt styr på sine ting. Det er direkte i tøjet, det er på bøger og blade, det er på drikkedunke osv. Rigtig smart. God fornøjelse.